Hej og velkommen til den her video. Så i dag skal vi lave en 10.000 subs special. Vi klapper lige her. Ja. Vi har Rebecca med i kameraet, fordi hun sidder lige og er kameramand. Ja. Så det er rigtig, rigtig fancy. Vi har legnet en masse med til klamme ting og en masse, gode ting frem. Så har vi købt nogle færdiglavede dege. Min er meget mindre end SH, som I nok godt kan se. Ja. Vi er meget bedre til at rulle ud og sådan noget. Så er min bare lige pæn. og så har vi købt, så der er sådan en lille sød sovs her med, og så den dufter altså virkelig, virkelig godt. Den dufter altså det. Jeg kan være så godt kende det. Er det ikke bare sådan en smag? Vi har bare sådan en her med, og ja, vi er bare lige sammen på det. Så vi kan enten bruge en ske, eller jeg tager ske. Så tager jeg den. Ja. Og vi kan bare tage det smag sådan her, og så kan vi bytte. Ja, så kan vi smøre det sådan. Det er derfor, jeg lige ser, at der skete forresten, så det her lærke har vi jo ude tak endnu. Nej, det tror jeg ikke. I har set det før i min bilbussel, som vi ikke er stående. Hvorfor skal jeg altid være med til det klamme? Det er faktisk rigtig sådan. Nå ja, altså, kan vi lige fortælle, hvad for nogle dårlige ting vi har og sådan noget? Altså vi har, selvfølgelig så har vi normale ting, og en af de gode ting, vi også har valgt at tage, det er ost, som er en god ting. Og så har vi pepperoni, skibermix, ja. Altså hvad hedder det, lakrids, og så har vi noget, Og så har vi, hvad har vi med skinke, vi har tun, vi har karamelliseret mælk, sprinkles, kakao, snøfler og chokos. Ja. Det er godt ud, fordi det kommer nok ikke til at se godt ud alligevel. Åh, det var pinligt det der. Venner! Det er kolde, det er mit mobilselskab. Okay. Vi har en skål, sådan en rigtig sød ind her, og så har vi skrevet alle mulige ting i, og ja, vi starter med. Skal jeg starte? Jeg tør overhovedet starte. Ja, okay. Jamen, så putter vi da bare lige det på. Det er jo... Ej, har du også spist det? Ja. Mmm, og det smager jo godt. Mmm, det var rigtig godt til ham. Har man lige sædet mælk? Nej, vi glem! Ej. Hvad fanden? Man skulle ikke have mælk. Ej, det er jo chokolade edition. Ej. Ej, det er jo chokolade edition. Ej, må jeg se? Du kan godt spise det her rent. Det må være godt. Ej. Det smager chokolade, det der. Det smager det ikke. Det smager bare sådan lidt chokolade. Det smager ikke, at smager noget på. Nå ja. Ej. Og ved du, hvad det smager? Jeg gider ikke sige det, fordi ved du, hvad det smager? Ej, jeg kan ikke få det her for del. Det smager af chokoladebudding i Bean Boosted Challenge. Ja, jeg skulle lige sige, åh nej, du siger det lige om lidt. Åh, det er så lækkert det her. Choco Pops! Yay! Vi har rigtig, rigtig mange dårlige folk. Det gider vi jo gerne. Hvorfor får vi ikke det gode? Jeg tænkte også, hvordan fanden det kan. Hvorfor får vi ikke en gode? Ad det her, prøv lige se, hvor klamt det ser ud. Fuck, det ser varmt ud. Lækkert. Hvad så? Prøv lige se det. Ad. Jeg tror, du laver sådan en... Jeg så, hun laver sådan en Choco Pops edition. Jamen, det er ret pænt. Det kan jeg godt lide. Uh-oh. Ost. Ost. Åh, ikke god kombi. Åh, det er godt dog, Hora. Ikke god kombi. Min, den bliver sådan rigtig crispy. Ej, det dufter faktisk rigtig godt. Ej, ja. Må godt dufte på pis. Fint, fint. Cheese. Yeah. Så vandt det godt. Man har bare ost. Det smager bare ost. Ja, jeg dækker det med det her. Ja, det er godt. Sovs. Det er chokoladesovs. Ej, fedt! Woo! Det får vi ikke nogen gode nogen, jo. Ej, det er bare heldigt. Det er jo bare mega heldigt. Nå, jeg skulle lige have sagt den her. Det gider jeg gerne. Har du kaldt sprinkles for sprinkles? Altså sådan, har du kaldt dem for sprinkles? Hvorfor er det? Der kan man ikke lukke dem. Krømme! Ej, hvor sjovt. Åh, jeg skal have sprinkles. Prøv lige at sige det, der kan man ikke nå ud af dem. Åh, oh, nej. Gør det sådan her. Åh, oh, det er for galt, det der. Er der noget i? Jeg tror faktisk ikke, det er. Jeg kan ikke have noget i. Nej. Jo, der er. Du kan godt se det. Jeg skal putte noget af det der chokolade noget på. Ja, det kan. Det gør vi bare i stedet for så. Så der er bare ikke mere chokoladesov, så må hun bare få noget af det her chokolade med. Yes, fyller sprinkles, og det her det er sådan nogle non-perry-ly. Hvad hedder det? Blandet non-perry. Det er noget mega nice noget. Go bags. Bare godt med sprinkles. Here you go. Tak. Jeg tror, jeg har en sprinkles. Oh, yes. Så nu er åben varm. Så vi er klar til at bage pizza her. Ej, hvor sødt. Skinke! Åh! Oh. Det er jo godt, jo. Især jeg tror, det er en god blanding, der har. Det er mega god blanding.
Vi har faktisk tænkt at trøste os selv lidt bagefter med en god pizza til Bixes. Mmm, snøfler. Snøfler? Ja, den tror jeg ikke er dårlig. Okay. Jeg kan godt lide snøfler. Jeg kan godt lide snøfler. Så tager du en mens. Tak. Jeg får en tun og pepperoni tilbage. Oh. Så gør vi sådan her. Så skal Bixes sådan. Så skal trække, så skal man sådan trække den i en tøj. Nej! Du ved sgu ikke, hvad det er. Du er lille harmis. Nej, det er altså ikke så godt det her. Jeg er ikke fan. Jeg putter bare de tre på det, så fordi det er helt... Ej, man kan godt klikke dem over. Ja. Er det ikke fint nok? Jo, så er det bare dem. Jeg gider ikke at have, at der er så meget. Åh, jeg spiser lidt af den. Det er faktisk længe siden, jeg har fået tun, når jeg tænker over det. Ja. Nu prøver jeg det lige 3 i 1. Jeg vil bare lige have sådan en lille pizza og snøfler og sådan noget. God blanding. Ja, min til sådan noget. Og min til sådan noget. Jeg kan lidt mere sprinkles på, tror jeg. Det er mega pænt at sprinkles på. Så trækker jeg ikke sprinkles. Vil du have sprinkles på? Nej, det var du ikke. Okay, det var mange sprinkles. Det gør det bare ikke bedre. Nej, det nåede det. Vi går i ovnen med pizzaerne. Og så får vi også lige så ryddet lidt op, så det ikke er så helt ulækkert og klamt. Hej, ses endnu. Skal vi se den? Au! Ja, det er virkelig dårligt, man kan dufte en blanding i vores tos. Begge tos. Ad, og min er helt blød. Ad. Skal jeg til der papir på nu? Prøv at se. Ej, det er klamt. Ej. Er du klar? 3, 2, 1. Åh, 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 Føj. Vi smager på hinanden, så kan de det også. Ej, ja. Min den svarer virkelig ikke særlig godt, den gør ikke. Ad. Jeg fik mig bare flere på mig. Føj. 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 Det er bare spild af pizza, det her. Ja, det er bare spild af pizza. Det var alt for den her 10.000 star special. Ja. Som sagt, tusind tak for de 10.000 subscribers. Det her smager ikke godt. Jeg linker Rebekkas og likes Instagram i beskrivelsesboksen. Tak fordi I så med. Giv den et like, hvis I godt kunne lide at se os i kunne lide pizza. Så må I have det godt, indtil vi ses igen. Hej! Det er dag, jeg skal filme en oktoberpadritter, og jeg er tilbage med videoer. I kan se mig igen. Jeg er levende. Jeg er ikke så...